banke, banke på himlens port. Kun beboere må komme ind på Christiania i disse dage. Fra onsdag morgen var staden knap så fri, som den plejer, og barrikader, hegn og vagter stoppede alle, der ikke bor på området. Ja, ja, I'm sorry, I think it's a little bit funny, yeah? So, but we leave tomorrow, and so we have to accept it. Christianitterne vil have ro til at koncentrere sig om forhandlingerne med Slots- og Ejendomsstyrelsen om stedets fremtid, og på ubestemt tid er der adgang forbudt for omverdenen. Vi vil gerne indgå i en aftale for at få, ligesom, for at få et ordentligt liv herude. Vi har jo været i kamp snart i 40 år. Du kan plante dig gro i fred og ro. For første gang i Christianias historie, der startede i 1971, er området lukket for offentligheden. En ny fornemmelse for de gamle idealister. Ja, det er lidt forunderligt. Men det er sådan en ny stemning, man må snuse i sig. Kom lige ud for. Du ved godt, der er lukket, ikke? Medmindre du har sygesikring og adresse herinde. Hallo. Ikke alle respekterer den midlertidige lukning, men ifølge Christianias pressegruppe bakker de fleste op om beslutningen. Jeg følte mig sådan lidt kuppet i starten, ikke, da det skete, fordi at der var nogle konsekvenser, man lige skulle have til at vende op i hovedet. Men når jeg så hører folk, der kommer og bliver pisse sure over, at de ikke kan komme ind her, og det der også er vores sted at sige, ja, men I er ved at miste det inden ret længe, hvis I ikke forstår, hvor alvorlig situation vi er i nu her, og bakker op om den. Hvad så, hvis du skal ind og arbejde? Hvad så? Der er lukket. Effektiviteten ved porten er stadig til at diskutere, men i hvert fald bliver de fleste mennesker holdt ude. Idiot. Inden 2. maj skal christianitterne give svar til finansminister Claus Hjort Frederiksen i forhandlingerne om stedets fremtid.